Der var engang en heks, der ville have det halve kongerige. Han var forberedt. Han vidste, at heksen kunne lave sig om til en drage. Hun havde 2 trolde, som hjælper hende. Kongen havde en datter. Det var prinsessen. Hun skulle have en mand. En dag kom en ridder. Jeg dræber heksen, men til gengæld skal jeg have det halve kongerige og giftes med prinsessen. Kongen sagde okay. Men heksen bor i Atlantis i havet. Han tager afsted i morgen tidlig. Okay, det blev morgen. Tog ridderen afsted. Han svømmede i lang tid. På et tidspunkt så han en skattekiste. Der lå en nøgle. Åbnede skattekisten. Der lå en tryllestav, og der var en magisk kaffekande. Der var også 3 små feer, der ikke kunne snakke. Han tog tingene med og svømmede videre. Til sidst nåede han til heksen. Han havde lavet sig om til en drage. De begyndte at slås. Han satte kaffekanden ned. Da han satte kaffekanden, kom et spøgelse op. Spøgelset hjalp ham. Tryllestaven kunne spøgelset bruge. Da de havde dræbt heksen, tog de hendes penge og smykker. De svømmede lang tid. Kaffekanten med spøgelset kunne tåle at være under vandet. De sagde farvel. Og så tog ridderen de 3 feer med op på slottet. Prinsessen og ridderen blev gift, og de 3 feer fik deres stemmer tilbage. De blev ridderen og prinsessens kæledyr, de fik det halve kongerige, og de levede lykkeligt til deres dages ende.